Igennem årene har jeg ofte bare altid sagt, at jeg skal undgå sådan noget, der er klamt, der er stærkt, der er ulækkert, der gør ondt osv. Det er bare lidt som om en social blade siger, at du kan ikke blive ved med at ignorere det her. Du bliver nødt til det, ellers så går det galt, og så skal du bo på gaden. Ja, det har jeg ikke lyst til. Så vi ruder os ud i en challenge. Noget jeg sjældent gør, og jeg glæder mig egentlig ikke specielt meget til det. Men hvis det går galt, så får I nok noget at grine af. Og hvis jeg kan underholde jer, så er det vel det værd. Det er overhovedet ikke det værd. Hvad er det, jeg laver? Velkommen til en anderledes video, en challenge video, hvor vi selvfølgelig skal blande to ting sammen, som jeg godt, eller som I godt og jeg godt kan lide, og så sammen magi. Jeg har det her FIFA, som jeg sådan, det kan godt finde ud af, sådan nogenlunde, jeg godt lide det, og så er der challenges, det kan I godt lide. Hvis vi blander det sammen, så får vi kaos, og det er I vidne til i dag. For noget, der er blevet utroligt trendy for tiden i FIFA, det er nemlig det her foot draft, hvor det handler om at drafte nogle spillere, og så sammen bygge et hold. Jo bedre hold du kan få, ja, jo bedre. Jeg ved godt, de er overrasket, men det er sådan, det fungerer. Og jeg har simpelthen bygget... Jeg gider ikke engang snakke om det. Lad mig bare vise det til jer. Hvad skal jeg sige om det her? Hvad er der at sige? Hvis jeg skal opsummere det her med et ord, jeg er helt blank. Jeg tror bare, wow. Det er sådan det. Det er den bedste draft, jeg har bygget i FIFA 19. Det er 191 rated. 91 plus 100 holder, 191. Quick maths. Det er ikke 192, det er ikke 193, som der er rigtig, rigtig mange, der går efter. Men det er simpelthen bare grundet min bænk. Ikke specielt højt rated, hvilket er lidt ligegyldigt. Og så er det også fordi, jeg spiller en formation, hvor de højt rated draft sjældent kommer. Det er ofte der, hvor du køber tremands forsvar og så videre. Og nej, jeg har heller ikke Timothy og Ronaldo, Messi, 99 Pelé, Maradona og så videre. Så der mangler stadig lidt, men det er uden tvivl den bedste draft, jeg har bygget. Vi har Moment Lehmann på mål med 91 rating, så har vi så Cancelo, der trækker den en del ned på 81. Flot Cancelo. Så har vi 96 Timothy og Varane med det bedste midterforsvar kort i spillet. Det er det bare. Måske det næstbedste kort midterforsvar i spillet. Dog ikke så høj, men han monster. Det er Prime Moment Maldini. 87 Alexandro, det er også en fin venstreback. Ikke den bedste, men ikke den dårligste. Så har vi det bedste defensive midtkort i spillet. Det er Prime Moment Vieira. Trods han kommer sådan 12-14 mil deromkring. Moment Socrates, det er kort, det taler for sig selv. Moment Goals, ja, den kan jeg altså ikke tale så meget om. Han er bare god til at aflevere, tror jeg. Colorado lidt for Kimi. Okay, han bliver også udskiftet. Men det er også et fint kort, nu hvor det upgrade et par gange. Så har vi Vinicius Junior. Indtil videre, så synes jeg faktisk, at det er det sjoveste kort i spillet. Fordi, kig på det igen. Det er 96 hurtighed, det er 95 dribling. Og så er det bare skills, og han er bare god til det. Til det hele. Og op foran Cristiano Ronaldo. 95 rated, ikke 96. Ikke Timothy 99 eller noget. Så ikke den verdens vildeste draft nogensinde. Men det er stadigvæk den bedste, jeg har fået. Ikke på grund af rating, okay, det er også på grund af rating, men også bare spiller for spiller, så er det der simpelthen for vildt. Så jeg tænkte, jeg vil teste mine FIFA skills i dag, samtidig flex lidt. Det er lidt det, jeg sidder faktisk bare og flexer, at jeg har fået det her draft. Jeg skal selvfølgelig også vise, at det er et godt draft. Jeg har allerede gjort det lidt, okay, og det beklager jeg, fordi jeg ved ikke hvorfor. Hvorfor gjorde jeg det? Og vi kan også nu tage bænken. Vi har Neymar, Cotrone, Chesney, Rivaldo, Sterling, Cavaral og Chris Kito. Ja, lidt forskel. Så det er bænken, det er dog kun Neymar, jeg bruger stort set. Men hvad mener jeg helt præcis med snydt? Og hvordan ved jeg, det her draft, det er godt? Jeg har spillet, okay? Så vi kan se, så står der stort fedt total der. Det vil sige, at jeg allerede har spillet to kampe med det her hold og vundet dem begge to. Det er godt, hvis I er i tvivl. Det vil sige, at vi er pt. I semifinalen. Vi har vundet 5-0 og jeg har vundet 1-0. Og det var så en rage quit efter 1-0, så gad han ikke mere. Så der er to kampe tilbage, og hvad er det helt præcis, den her challenge, den så går ud på? Jeg skal, og med skal, så mener jeg skal i caps lock, okay? Kæmpe store bogstaver. Jeg skal vinde den her draft. For hvis jeg ikke gør, så får det konsekvenser. Og konsekvensen, det... Jeg har ikke lyst, så please lad mig vinde. Men det er det her, vi købte i dag, og det lugter, og det smager sikkert ikke specielt godt. Ej, det lugter altså ikke specielt godt. Og det er Kai. Hvis ikke, så ja, det går ud fra. Kai-pulver, som jeg ikke tror, man skal spise ren. Eller det ved jeg. Nu skal jeg ikke sidde og lade, som om jeg er dum. Det ved jeg. Det skal man ikke. Det kan man. Det ved jeg ikke, om man kan. Det skal vi gerne undgå at gøre i dag. Men det er desværre ikke sikkert, det sker. Fordi hvis jeg ikke vinder den her draft, hvis jeg ikke vinder mine to sidste kampe, så skal jeg tage en TSG. Jeg håber, TSG går ind. Fordi det er stadig klamt. Fuld, måske tager vi spiseske. Det kommer an på, hvor pinligt det bliver. Fuld af det her karie og spise rent. Jeg har vand, det må jeg godt bruge. Jeg håber simpelthen ikke, det bliver nødvendigt. Så det er selvfølgelig spændende for mig, og sikkert også for jer. Og se, vinder jeg rent faktisk den her draft. Jeg ved, det nederen er bare, når jeg laver videoer, når jeg laver rewards videoer, når jeg laver draft, så sidder folk altid og holder med mig. Så kom nu, JK, vind, så du kan få nogle gode rewards, og vi kan se dig være glad og sådan noget. Nu, der sidder I alle sammen derude, og håber, jeg skal have det her ned i kæften. Det er et dårligt stil, vil jeg lige sige, men jeg forstår jeg egentlig godt.
Så jeg håber ikke, I bliver tilfredse i løbet af videoen, men jeg håber alligevel godt, I kan lide den. Og hvis vi ser flere af sådan noget draft challenges, eller generelle challenges, hvor jeg torturerer mig selv, er det her tortur måske. Så I er velkommen til at smide et like på videoen. Det her det holdet, det ved jeg allerede, og lad os hoppe ind i den allerførste kamp. Ud af to, og jeg vinder dem begge to. Jeg skal vinde dem begge to. Åh, så er første modstander klar. Han har trykket. Hvad siger hans hold? Please. Ikke være noget specielt. Okay, den der Del Piero er ikke glad for. Han har Yashin. Det er også ganske godkendt. Forventer lidt, at Jota, eller hvad han har på højkanten, han bliver udskiftet. Ja, vores draft er bedre. Okay, det har været så skuffet, hvis vi mødte en, der var bang 193. Men ja, det gjorde vi heldigvis ikke. Ikke det hold, man skulle undervurdere, eller en spiller, man skulle undervurdere. Men lad os nu lige please vinde. Og det er så sådan, jeg kommer til at spille i løbet af kampen i Marien for kickoff, og så bytter jeg lige på Scholes og Socrates, selvfølgelig. Jeg ved, hvad jeg tænker. Hvorfor startede du ikke draften fra starten af, optog fra starten af? Det tænker jeg simpelthen ikke over. Det beklager jeg selvfølgelig, det er ikke fordi, jeg havde planlagt, lad mig lige vinde to kampe, og så starter vi. Nej, jeg havde bare ikke tænkt over, at så godt et draft, det kan jeg bruge til en video. Men hey, om I kan se mig vinde to kampe eller fire kampe, det er ligegyldigt. Bare I ikke ser mig tabe, det er det vigtigste. Så Ronaldo, så han flyvende. Det er ikke lige Paul Scholes, du vil sende afsted. Det er heller ikke ham, du vil slå indlæg til. Jeg skal have noget hjælp her, Ronaldo. Kan du hjælpe Ronaldo? Kan du hjælpe Vinicius? Det kan du simpelthen ikke. Du står bare stille. Det er fedt, Ronaldo. Socrates ind her. Ronaldo. Kan vi lige vende forbi? Det kan vi. Ronaldo. Okay, interessant. Få den med. Vinicius. Cuadrado. Den spidsvinkel. Den kan du godt sparke ind. Okay, gul. Vi er heldt med os. Og vi får en 1-0. Han pauser. Det kan blive en kort video, det her. Men det har jeg det fint med, så længe jeg vinder begge kampe. Det kan også være, at han bare vil skifte ud. Men jeg tror, han rich quitter. 1-0, og Neymar engang kommer på banen endnu. Det er lidt synd for ham faktisk. Men vi fik en sejr. 1-0 rage quit for anden kamp i træk efter 15 minutter den her gang. Det er næsten synd for jer, men ikke helt alligevel. Så helt uheldig var jeg heller ikke den kamp, ligesom jeg ikke har været uheldig med selve draften, for den er virkelig god. Det er så også første gang i år, synes jeg. Jeg synes ofte, jeg er for meget uheldig i draft. Den er der dog sindssyg. Endnu et 1-0 rage quit stadig ikke kan sætte nogen mål. Og jeg er i finalen. Det var nemmere end jeg troede. Og nu har vi fundet vores modstander i finalen. Please ikke være sådan sindssyg. Det er 190. Der er den Pelé. Det var det, jeg ikke gad se. Det var den. Ja, super. 99 Pelé. Og under Emery. Det er overhovedet ikke færdigt her. 95 Yashin. Det er angreb med Mertens og Ronaldo. Okay, der er selvfølgelig en Rojo af, der er anden vej Ronaldo, måske ikke den bedste defensive midt. På papiret synes jeg stadigvæk, at vores er bedre. Men nu pauser han selvfølgelig for kickoff, så må han ikke han lige flækker en time lige af Messi samtidig. Han har Messi på bænken. Jeg er ikke tilfreds. Det her, det kan gå galt. Nej, please. Nej, ikke kickoff. Pelé. Det bliver en lang kamp, det her. Nå, hvem kommer så ind? Marcelo og Douglas Costa, simpelthen. Okay, ikke nogen Messi. Så er det nok ikke Timothy Yeh, der lige sad derude. Den ligger faktisk godt. Få den væk. Maldini. Det er Bergkamp. Nej. Dennis, for helvede, Dennis. Jeg sidder der i Arsenal trøje, og så gør han, sådan noget der. Bagud 1-0, og så 3 minutter. Nej. Kom nu, Vinicius. Ødelæg ham, Vinicius. Ødelæg ham. Udenom. Og så lidt den der. Og så en til. Det var det dårligste træk nogensinde. Socrates. Få den nu med. Gør et eller andet. Læg den tilbage. Ind. Okay, ro på, gutter. Ro på. Herind. Vinicius. Socrates. Skyd. Og så kommer den redning. Hvorfra, Yashin? Hvorfra? Der burde have været mål. Jeg er helt nervøs nu. Nej, han er fri. Okay, hvis han havde afleveret, havde der muligvis stået 2-0. Lad os bare lige huske det, mens han scorer på den her kontra. At hvis han havde afleveret, havde der stået 2-0. Men i stedet for, så sker det her. Okay. Fedt. Yes. Jeg svæver, hvis du begynder på et eller andet dumt indlæg mod Ronaldo nu. Det, eller Pelle. Nej. Eller Douglas Costa. Det her kunne godt gå bedre. Det kunne faktisk ikke gå værre. Vi bad 2-0 eller så 20. Nej. Ronaldo, please, den ligger godt. Varane. Jamen, hvorfor er Yashin så god? Jamen, fordi han er 95 rated. Jamen, alligevel. Kom så, Ronaldo. Hvad kan du? Forbi. Kom nu, Ronaldo. Skyd. Jamen, jeg kan jo heller ikke score. Kom nu, Socrates. Ronaldo. Et eller andet. Videre. Socrates. Lang hjørne. Please, tak, Socrates. Okay. Tak på 2-1. Lige inden pausen er det så fint lidt for en scoring, også så man ved, man kan godt score, fordi det har jeg... Er det frygtet for, at det ikke kunne lade sig gøre? Godt sparket ind af doktoren. 2-1. Jeg skal lave comeback. Så fløjter vi altså, dommer. Dommer, vi fløjter. Tiden er gået, dommer. Du skyder ikke derfra. Okay, blokeret. Fløjt. Okay, halvlej. Stadig bagud. Det er dog kun med en i stedet for to. Så hvis man tænker lidt positivt, så kan jeg stadig godt nå det. Men det er ikke nemt, han er rimelig god, ham her. Altså, hvis du har et PSN, der for eksempel er Petit og Gouchon, og dit holdnavn er samtidig Team Gouchon, så er det tryhard. Har vi hørt noget, vi sådan kan skifte ind? Nej, det tænker jeg nok. Men han har selvfølgelig en Messi på bænken.
Yay. Og kickoff på sin side med Messi og Ronaldo. Men jeg har Jens Lehmann. Stærkt det der, Jens. Kom nu, Ronaldo. Sokrates. Ronaldo. Trackback. Og hvis den trackback var kommet, så var det altså uafgjort. Og det ved jeg også godt derude. Det gjorde den ikke, så det kan være ligegyldigt. Nej, nej, Messi. Ikke gør noget ondt ved mig. Messi, please. Messi. Nej, Ronaldo. Ronaldo. Nej. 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 Det er jo... Jeg taber. Please, Ronaldo. Please. Kom nu. Det var den forkerte vej, Ronaldo. Oh my god. Kom nu, Ronaldo. Prikke. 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 Hvad var det? Hvad var det? Oh my god. Vi har den samme Ronaldo, vil jeg så lige sige. Han er 95. Jeg er 95. Kom nu, Sokrates. Næ. Næ. Kom nu, Neymar. Please. Okay. 20 min tilbage bagud med 1. Det kan godt være, min Ronaldo han er i stykker, men La Croqueta den kan stadigvæk redde mig lidt. 20 min, please, gutter. Hjælp mig lidt her. Nej, nej, Pelé, gå væk. Pelé, jeg kan ikke gøre noget over for Pelé. Jeg kan ikke gøre noget over for Pelé. Jeg kunne tage den der stærk Lehmann. Ikke jeg gjorde noget, men det gjorde Lehmann stærkt. Så Vinicius tilbage. Sokrates. Det er Scholes. Det er Vera. Det er Grøn. Saxe, et eller andet, hvorfor står mine egne spillere i vejen? Det er som om, de vil have, at jeg skal spise det. Jeg skal til at sige drikke det der, Kenny. Hvad gør man egentlig? Du kan jo ikke tygge det, du kan ikke drikke det. Du dør sikkert bare instant. Kom nu, Sokrates. Der er den langsomste spiller på hele den her jordklode. Please, jeg skal have den der. Jeg fik den. Kom nu, videre. Ind på midten. Ronaldo. Der er den værste Ronaldo i hele FIFA. Please vind den, Maldini. Du taber simpelthen ikke den duel. Fremad med den. Fremad med den. Fremad. Det er nu. Det er bare. Sokrates. Please. Please, Sokrates. Der. Der. Ind på midten. Ronaldo. Der er hjørne. Okay. 2 min over tid. Tiden er gået. Hvis jeg havde skruet dig. Jens Lehmann med fremme. Kom nu. Vi lægger den inde i midten. Så kan alting ske. Den ligger fin. Varane. Bokset. Væk. Neymar. El Tornado. Ind. Blokeret. Vira. Sokrates. Scholes. Og hjørne igen. Vi er 4 min over tid nu. Ej, nej. Det er for meget det gode det her. Please. Sokrates. Det er din tid. Sokrates. Nej. Nej. Det skete simpelthen ikke det der. Hvis var det Fabinho's to, der kom i vejen. Ellers så havde jeg scoret. Det er virkelig dårlig stil af Hans Yashin også bare stå hans livs kamp samtidig. Og i aller sidste sekund, så tager han selvfølgelig den der. Det er der ikke så meget at gøre ved. Det er blevet tid til noget, jeg ikke ser frem til, men en aftale er en aftale. Jeg sagde, at jeg skulle vinde draften. Det gjorde jeg ikke. Og hvis jeg ikke vandt draften, så skulle jeg tage en teske fuld af det her kanel. Det er ikke kanel. Det er karry. Jeg ved ikke, hvad der er værst. Jeg har prøvet kanel før, og det gør jeg aldrig igen. I får mig helt sikkert overtalt. Det ved jeg godt. Men vi havde ikke kanel, så vi tog bare det, vi havde, og det var karry. Så det vil jeg råde mig ud i. Så ja, det bliver afslutningen på den her video. Hvis du kommer til at nyde den kommende del eller af videoen og kunne lide det, du har set indtil videre, og gerne vil se mere af det, så smid et like. Er du ny, så subscribe, fordi jeg er åbenbart blevet så sell-out, at jeg er begyndt at torturere mig selv for subs. Så subscribe. Og ja, god fornøjelse. Det lugter ret meget, det her. Okay, hvad siger du, Lav? Er det her? Ja, det er en skefuld. Er det? Den er fandme klam. Prøv at lugte den. Lugt. Den er ikke god. Jeg er ikke meget fandme. Hvorfor gjorde jeg også det her? Ja, du ser nu dem. Det siger du ikke. Tror du, man skal holde sig for næsen, eller er det dumt? Så, nå, jeg har det her klar her. Jeg hopper bare ud i det. Jeg skal ikke lukke det. Okay. Tror du, det er usundt? Ja. Nå, tror du, der dør? Måske. Det finder vi ud af. Det er content. 3, 2, 1... Okay, gør jeg ikke det. Oh my god. Oh my god. Rehavet.
Nu kom. Åh, ja. Vil du prøve? Nej. Ja. Har flot tænder. Ja. Åh, ja. Åh, problemet er, at hvis jeg drikker vand nu, så drikker jeg resten med, jeg har siddende i munden. Du kan spænde det ud. Ja, det gør jeg. Tænker på det, vi prøver? Ja. Åh, ja. Det er nok noget af det dummeste, jeg længe har prøvet. Men det er ikke det smarteste. Ja, men altså, du kunne jo bare have vundet jo, ikke? Åh, jeg ved ikke, jeg kan ikke beskrive smagen. Du burde prøve lige, så du kan beskrive den for mig. Ej, det synes jeg ikke. Du kan godt tage forholdet. Jeg ved ikke, om du tager at drikke det. Jeg føler, at jeg stadig er noget siddende. Okay. Sikker på, at du lige skal have en enkelt. Jeg springer over. Du kan tage en mere, hvis det er. Du kan også tage stille der. Ja. Der var måske ikke nok på den ski der. Var der ikke nok? Spillede jeg egentlig meget? Det ved jeg sgu ikke. Nå, jeg skal... have renset hele mit hoved. Skal have noget drik. Og så skal jeg aldrig gøre det der igen. Så, peace.